Hej og velkommen til den her video. I den her video er Nikki og jeg taget til Limfjorden, og vi startede ved Gøl Havn med fluestangen. Nu flyder der i hvert fald den her. Jeg havde læst en artikel på sportsfiskeren.dk, fiskeri med popperfluer efter hornfisk. Og det skulle selvfølgelig prøves, og jeg havde bundet nogle fluer til den her dag. Så jeg bliver til at kaste med det her. Det her visuelle fiskeri og se tækket, det er jo selvfølgelig super fedt. Men der er jo selvfølgelig delte meninger om den her fisk. Nogle de elsker den, og andre de hader den. Generelt så synes jeg, det er en rigtig sjov fisk at fange. Men vi kan godt blive enige om, at de dufter ikke. Yes! Så var jo jo! Men når det så også er sagt, så er det selvfølgelig også rigtig mange, der synes, det er en rigtig god spisefisk. Er der okay gas i den her? Skal du, kan, tør du grøbe ind? Jo, jo, men jeg skal, det er mere om, du vil have den. Ja, ja. Du vil gerne have den hjem. Okay. Kan du løsne den med tanken, når du står med alt det lige her? Åh, oh, så skal jeg fiske fingre igen, mand. Jeg har bare knækket krogen. Øj, der var der også liv og glade dage der. Jeg havde også bundet en anden flue til den her dag med noget kårdubing og nila ring, så man kunne hække det her silketråd på. Men under det her fiskeri, der valgte vi at knække krogen af, da det egentlig gik i kage med silketråd. Øj, det kår helt der. Så! Øj, der er der god flæk der. Efter nogle timer med fluestangen, så gik vi tilbage til bilen og tog spændestængerne, da Nikki han mente, at vi fik langt flere hug på det. Der var noget op lige ved siden af mig her. Ej, der var hug der. Jo, jo. Jo, jeg kan se den. Den følger. Ej, der også. Ja, men jeg kan se, de følger efter jo. En god tyk. Cirka klokken 12:30, der kører vi her fra Gøl Havn, hvor vi endte med 9 styks, og kørte videre mod Revdrup. Vi startede med at vade ud, men vi valgte at gå mere til vores venstre side. Og der gik ikke mange kast, før jeg havde den første her på en hvid striber. Der blev selvfølgelig også skiftet agn undervejs som køhoved i blank og kover med silketråd.
Den er sat nemlig også tyk. Du er et med vand, et med fisken. Nicky han fangede en del på silling og snorebassen, som der er nogle rigtig gode kyststavn, ligesom hotshotten, stripperen og køho, som jeg fangede på. Ja. Jeg skulle bare lige finde den rigtig. Kover og blank. Jeg tænkte bare et eller andet, der var blank, der gav genskær. Igen. Ja, den er der. Det er som om, vi fik mange flere hug her, efter vi ændrede hastigheden. Vi snakkede om indspændingshastighed. Det er spændt langt hurtigere ind, hvad Nicky han gjorde. Og efter han egentlig ændrede sit indspænd, så havde han langt flere hug, end hvad han havde før. Endnu en rigtig god en. Oj. Oj, ja, ja. Ja. Oj. Så var den der. Det var lige at til sidst. Vi endte med 12 styks på det her spot med utallige hook. Men i alt der endte vi med 21 styks, så hvis man godt kan lide at fiske efter hornfisk, så er chancen der i hvert fald nu, da sæsonen er startet. Og Limfjorden er et rigtig godt bud. Men det her, det var selvfølgelig en rigtig god dag i god selskab sammen med Nicky, hvor turen den gik til Limfjorden. Og her til slut, der vil jeg egentlig bare sige tak, fordi du nu kigger med på den her video. Og indtil næste gang, så knækker Brik derude.